Godmorgen alle sammen, og velkommen til min kanal. Jeg undskylder lidt for, at vloggen i går kom først op dagen efter, men sådan er det en gang imellem. Og jeg regner også med, at den her vlog først kommer op dagen efter. Jeg er næsten igennem min vandting her. Jeg tog den også med på arbejde for at sørge for, at jeg fik noget at drikke, mens jeg søg opvasken. Så det er faktisk en rigtig god idé for mig, det her. Jeg skal have yoghurt, jeg skal have pærebanan med bananstykker i, for det synes jeg er meget lækkert. Fordi vi har ikke rigtig sådan noget mysli, jeg kan putte ovenpå, så det bliver det. Og så er det jo fredag i dag, så der kommer til at ske en hel masse. Jeg regner med, at jeg får løn. Jeg skal spørge, om jeg skal arbejde i morgen. Og så er det kulturnat. Så jeg ved ikke helt, hvor meget jeg får optaget, men jeg regner med, at jeg får optaget lidt, når vi er nede i gågaden. Og det er fredag, så plejer jeg at lave fanvideoer. Men jeg har holdt en lille pause. Og jeg har selvfølgelig glemt at optage videoen i går, fordi jeg har det bedst med lige at optage en dag før, fordi så kan jeg få redigeret den og lagt den op fredag. Men det har jeg så ikke fået gjort, så jeg håber, at I har det okay med, at fanvideoen først kommer op på fredag. Sådan er det en gang imellem, når man har meget at se til. Men jeg skal tage noget morgenmad, og så ved jeg ikke, om jeg skal fylde mere vand i den her, eller om jeg skal have noget juice, eller hvad jeg skal. Så jeg skal også have noget kaffe. Ja, kaffe. Jeg synes nok, jeg glemte et eller andet. Jeg vågner stille og roligt ved at se nyheder, så det er meget hyggeligt. Der kan jeg også holde øje med tiden. Og så prøver jeg at lave min kaffe lidt stærkere for at se, om kaffen hjælper. Fordi jeg fik at vide, der var en, der skrev, at det er klart, at kaffen ikke hjælper, når jeg putter så meget mælk i. Og så prøvede jeg at ikke putte så meget mælk i, og jeg kan ikke drikke det. Jeg bliver altså nødt til at have lidt mere mælk i. Og så skal det altså også lige sige, at jeg putter altså ikke selv meget mælk i. Hvis vi har koppen her, så har jeg, og nu skal jeg lige have en god vinkel. Jeg putter så meget kaffe i og resten mælk. Jeg synes altså ikke, det er særlig meget. Plus, jeg har ikke vant til at drikke sort kaffe. Jeg har altid drukket med mælk i, så jeg vælger at gå 9:30, fordi jeg skal ned i Kvickly og købe noget til arbejdet, så får jeg selvfølgelig pengene, når det er, jeg kommer på arbejde. Men jeg skal også forbi nogle breve til postkassen, så det er meget godt, at jeg går nu. Så tøffer jeg sådan lidt afsted, kalder jeg det. I stedet for at skynde mig på arbejde, så tager jeg det stille og roligt. Så nu prøver jeg lige at få lukket mine sko med en hånd, men det er lidt besværligt, så jeg tænker, at jeg bare snakker lidt med jer, når jeg går til arbejde, for det synes jeg nu er meget hyggeligt selv. Efter arbejde, der skal jeg ned med min cykel, så den kan blive ordnet, og så skal jeg ned med nogle penge til banken, for det orkede jeg ikke i går. Og så skal vi som sagt ned til gågaden, fordi der skal en hel masse. Vi skal ned og se noget dans nede ved apoteket. Og så skal vi til Øresunds Akvarium, fordi der er der gratis indgang. Og så bliver lyset slukket, så skal man have en lygte, så kan man se, hvad for nogle dyr, der egentlig er vågen om natten. Så det bliver rigtig spændende. Og kl. 22, der skal vi se fyrværkeri. Så det bliver en dejlig fredag. Og jeg tror, der er meget opvask, når jeg kommer på arbejde. Fordi der er selskab i dag. Der er sådan noget reception, og der skal laves rigtig meget mad. Så nu må vi se, hvordan der bliver. Så jeg tror lidt, at jeg skal på arbejde i morgen. Men det gør heller ikke noget, fordi så får jeg lidt flere penge. Så det er jo meget dejligt. Så er jeg endelig på vej hjem. Og jeg skynder mig lidt, fordi jeg faktisk ikke har så meget strøm på mobil.
Så mens min mobil er til opladning, så tænker jeg, at jeg vil gå ned i banken og ned med min cykel, for det er nok heller ikke så spændende at se det. Og så er min mobil opladt nok til, at jeg kan optage til jer, når vi skal til kulturaften. Og på mandag starter den nye chef, så jeg tænkte mig at snakke med hende der, for at høre, om hun kan bruge mig, eller om hun vil give mig en fyreseddel. Så vi krydser fingre for, at hun kan beholde mig på mandag. Det er nogle timer siden, at jeg har opdateret jer, men jeg har lige nu min mobil til opladning, og så har jeg lige set nogle klip fra YouTube. Det er meget hyggeligt lige at stene lidt. Christine Slot og Julia Sofia og Mie. Nu kan jeg ikke huske, hvad hun hedder. 19 eller andet. 44? Nej, det ved jeg. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Men bare gode YouTuber. Og Oliver, han er på vej hjem. Han er lige nu i Kvickly for at købe nogle kartofler, fordi så vil han lave mos. Og så tror jeg også, han vil købe noget snack nu, fordi han er sådan lidt småsulten. Så det bliver spændende at se, hvad han har købt. Og så skal vi se dans senere, så det bliver meget hyggeligt. Og så regner jeg sikkert med, at der er pisse mange mennesker. Og sidst jeg var til kulturnat, der blev jeg hys over, der var så mange mennesker. Så jeg håber lidt, at jeg kan forholde mig roligt og ikke blive hys. Men ja, jeg tænker, at jeg også skal have noget kaffe snart. Og så ses vi bare, når vi er ved kulturen i aften. Så er Oliver kommet hjem med kebab og alt muligt lækkert. Så lige nu der skal vi se Peter Pan. Eller som den hedder faktisk bare Pan. Gør den ikke? Jo. Jo, Pan. Og den er mega, mega god film. Og så skal vi snart afsted. Ej, der er stadig ikke lidt tid endnu, så det bliver meget hyggeligt. Jeg ved ikke helt, om I kan fornemme det, men det øser ned nu. Det æder man med fedt vejr at være ude til kulturaften. Ja, ja, men vi skal afsted. Det skal vi. Og så jeg er i gang med at finde varmertøj. Og så skal jeg have hue og hans hue, tørklæde og vanter med. Ej, det bliver en kold fornøjelse, men jeg regner med, at vi ikke skal se dans i hvert fald. Men vi skal i hvert fald til Øresundsakvariet, så tænker vi, at vi går ned i gågaden og ser, om der er nogle spændende små ting og sager. Det var der i hvert fald sidste år med noget brændende mandler, og så var der noget gratis popcorn og sådan nogle ting. Så det synes jeg er meget hyggeligt. Men jeg ved ikke helt, hvor gang i den der er ned i gågaden på grund af, at det regner, men nu må vi se. Så har vi lige været ombord på det her kæmpe skib. Det var altså meget fascinerende at se, synes jeg.